Michael Aun, du har lige været gæst i Elektronista, og vi havde så meget at tale om, at vi simpelthen ikke nåede et af de emner, som vi havde spottet fra tidligere i programmet, og det er nemlig noget med, hvordan man kan sælge hundeting med fortjeneste på internettet nu om dagen. Og jeg ved, at det er BarkBox, vi skal snakke om, og BarkBox er jo lidt en ven af programmet, fordi vi ofte har Henrik Werdelin, som har startet BarkBox inde som gæst. Han er på vores faste nytårsteam sammen med Philip Petersen til at snakke om året, der gik, og året, der kommer. Men han har altså startet det her BarkBox i New York, og hvorfor er det, du synes, det er så interessant en virksomhed? Jeg synes, det er helt utroligt, at man på 4 år kan opbygge en god idé til en valuation på milliarder af kroner. De har jo lige rejst, læste jeg, 400 millioner kroner, og dybest set så handler ideen om at pakketere legetøj og mad i små goodiebags til hunde og hundeejere i USA. Og hundeejere i USA, må man jo sige, det er lidt noget andet måske end hundeejere i Danmark, fordi der er der virkelig tale om folks børn. Altså de betragter deres hunde som adopterede børn i virkeligheden i mange tilfælde. I New York har de jo dog walkers, som er en hel business for sig selv, hvor man kan hyre en hundespacerer til at komme og gå med hunden i løbet af dagen, hvis man nu er børsmaler og ikke er så meget hjemme. De skal til interviews, de skal have papirerne i orden, man skal være sikker på, at det er den rigtige dogwalker, man hyrer. Så det er altså stor business, det her. Og noget af det, som BarkBox jo gør, det er jo også, at de skaber noget rundt omkring forretningen. De skaber jo simpelthen, altså jeg har hørt Henrik Werdelin sige, at de vil være Disney for dogs. Jeg synes, det er så godt set, og det er vel også derfor, jeg har bidt så meget mærke i den, fordi ideen som sådan er jo simpel, men det er jo den måde, man videreudvikler det til et univers. For det der med at samle nogle gode produkter og sende ud til hundeejere, det kunne man også godt gøre i Danmark, men den måde, som hele det her nu bliver bygget ud til at også have legetøjsforretninger for hunde, hvor du laver software og hardware, som kan måle, hvad for noget legetøj din hund kan lide allerbedst. Det synes jeg er fuldstændig genialt. Og noget af det, som de jo også gør i BarkBox, det er, at de producerer videoer. Altså de er simpelthen også en content-leverandør. Jeg har set en video, hvor et ægtepar sidder og får stukket en dims i hånden, og det er så enten et hundelegetøj eller et sexlegetøj. Og så skal de så diskutere, hvorvidt det er altså et hundepivdyr, eller det er noget til sjov i dobbeltsengen. Ja. Og det er jo humoristisk, og det er i takt med brandet, og hundeejerne kan sidde og grine af det, og samtidig sige, at jeg kan godt gentage, fordi min hunde har også sådan en, og det er meget sjovt det her. Hvad tror du, det betyder, at man som brand producerer alt det her content, og laver alle de her andre aktiviteter omkring det, der er hovedforretningen? Det tror jeg er altafgørende, og det er jo også det i forhold til Visk, hvor vi er en smykkevirksomhed, men vi er faktisk i lige så høj grad en teknologivirksomhed og et community, og det er jo det, de gør. De har jo også et community mellem deres hundeejere, hvor de kommunikerer tæt med deres målgruppe, og på sigt så kommunikerer de sikkert også på tværs, og blogger og så videre, ikke? Så det tror jeg er altafgørende for succes. Michael, tusind tak, fordi du var med i Elektronista, og du kan høre hele programmet med Michael Aun, hvis du går ind på din yndlings podcast-app eller på Radio 24/7's app, hvor alle vores programmer ligger. Og vi snakker altså om en masse forskellige forretningsområder, som du har været involveret i, som har selvfølgelig rigtig meget med teknologi at gøre. Skynd dig at gå ind og hente det.